Skal vi se, om du kan få den op på dine fingre? Nej. Nej. Skal far prøve at få den op på sine fingre? Det bliver Så kom med fingeren. Sæt den der. Så jeg ser, om kålormen kravler op på den. Krav. Nej. Nej, det kan den ikke. Lad os se, hvis den nu kravler op på fars finger først. Det gider jeg ikke. Det er fjollet. Jeg vil hellere den anden vej. Nu kravler den. Hvad skal det finde? Nu prøv at sætte dine fingre foran. Skal den kravle lidt for den ned til den, hva'? Det ikke. Jo, måske. Ja. Jeg kan kravle under beton. Den kravler ned af dine fingre, Birk. Skal den have på bordet? Ej, nej, den må ikke mase den, Birk. Så kravler den bare hurtigt væk. Ja. Den skal selv kravle ned af hånden, ikke også? Og herover. Ikke. Nej. Må den ikke kravle der? Skal far flytte den? Ja. Nu ser om den vil op på fars finger igen. Lille bror. Okay? Ved du hvad, Birk? Jeg tror, vi tager den uden for vinduet, ikke også? Nej. Jo. De holder ikke så gode husdyr, sådan nogen her. Hvor væk? Ja, der er en, der ligger der, og den anden er kravlet nedenunder bordet. Nej, der. Den tager vi også med. Ikke også? Så tager vi alle tre, og så putter vi den uden for vinduet. Nej, far tager den. Ja, der er den også. Skal vi lige, vil du lige sige farvel til dem? Hej. Hej hej. Hej hej, Laura.